Danmark skal lære amerikanerne at bruge kampvogne i Afghanistan. Tre officerer fra Jyske Dragonregiment er i øjeblikket i USA for at fortælle om de danske erfaringer med kampvogne i krigen mod Taliban. Til foråret vil amerikanerne nemlig selv sende et større antal kampvogne til Afghanistan. Stor traktor, kalder Taliban de danske Leopard 2 kampvogne. Det ved danskerne, fordi de lytter med på Talibans radiokommunikation. Og derfor ved de også, at Taliban og NATO's andre fjender i Afghanistan har respekt for de store traktorer. De 67,5 ton tunge kampvogne, der rammer præcist på flere kilometers afstand. De har efterhånden lært os at kende og fundet ud af, at når det er, vi kommer, ja, så bliver det farligt for dem. Og så stopper de der. Også amerikanerne har lagt mærke til de danske kampvognes effekt, og har derfor nu besluttet at forsyne marinekorpset med et større antal M1 Abrams kampvogne til foråret. Amerikanerne har stort set lige fra de rykket ind, gerne vil have kampvognene, men har fået nej hjemmefra. De har så fået ja nu, og får et antal M1'er hernede i 2011. Danmark har haft kampvogn i Afghanistan i 3 år. Erfaringerne har været dyre. Blandt andet er en dansk kampvognsfører blevet dræbt af en vejsidebombe, hvilket blandt andet førte til ændringer af pansringen under vognen. Ud af 11 danske kampvogne i Helmand er de 6 ude af drift. De 3 af dem, fordi de er blevet brugt til reservedele. 20 gange er danske kampvogne kørt på miner eller vejsidebomber, men bortset fra den ene dødsulykke, er det kun gået ud over bælter og hjul. Der er altid 3 leoparder operative, en i reserve og en til eftersyn. Det man kan sige, hvor det er, at der virkelig er udfordringer for vedligeholdelsens side hernede, jamen det er det forfærdelige støv, som der er over det hele. Og der skal rengøres, og så skal der rengøres, og så skal man støvsuge, og det bliver man så ved med dag ud efter dagen hele tiden. Det er blandt andet de erfaringer, de 3 danske officerer har med til USA. Faktisk er ret sjovt, at vi skal lære amerikanerne om brug af kampvogne i Afghanistan. Men vi har erfaringen, og de skal selvfølgelig have al den viden, som vi kan give dem, det er klart. Anja Fonseca har forberedt en vejrudsigt til os. Den kommer her.